Vi har os rigtig meget i det der byggesyn, har vi snakket sammen om for halvt år siden. Vi synes, det er rigtig godt, at folk, der arbejder praktisk, eller folk, der planlægger at arbejde praktisk med fælleshaver, får mulighed for at mødes og blive inspireret af hinanden. Jeg vil også sige velkommen, og jeg synes, det har været mega spændende, og at vi fik sådan et projekt igennem sidste år fra Ildsjælepuljen hos Miljøministeriet omkring fælleshaver. Og vi søgte i marts sidste år, så det er omkring et år siden. Så gik der altså til juli, før vi hørte fra dem. Og det var jo ikke til at vide, hvad de synes om vores projekt. Men vi fik det fuldstændig vores oplæg. Og det er jo det, der har gjort, at vi har kunnet tage ud og besøge fælleshaver og kunne samle så mange, som vi kan her i dag. Så det er bare rigtig fantastisk. Jeg har lovet lige at gennemgå programmet. I mit arbejde med at gøre mig klar til det, jeg skal fortælle i dag, og også gøre hjemmesiden klar, der har jeg tænkt på, at man kunne godt lave en eller anden form for netværk eller en struktur, hvor man også kan hjælpe nye fælleshaver med at søge om tilskud, så de kan komme i gang på en god måde. Som et opregningspunkt. Og man kunne for at have det her sådan et sekretariat kørende, så man kunne gøre det, at man tog en lille smule af det tilskud, haverne så får tilbage til sekretariatet, så der ligesom er noget at holde kontor for. Og på den måde kan man også få alle de der informationer tilbage. Hvad er der af nye arrangementer, og hvem har gode erfaringer med kommunen, og altså hvor man bruger det som en opregningspunkt. Og komme lidt ud af det på en fedende måde. Og så en lille det er en af planterne fra Naturplanteskolen. En flereårig spinalranke hedder den. Den kan blive 15 år gammel, nogensinde den bliver 50 år gammel. Og man kan blive spinal på den hele sommer. Hvert år igen og igen og igen og igen. Så skal så stå spinal på 14 dage. Og som spiseplanter. Så sig til dem, der vil i gang. Godt. Tak til Ejer. Hvad mener vi, der skal til, for at vi får et selvforsynende lokalsamfund? Når det er, at vi producerer tingene selv, så har vi et mindre energiforbrug i transport af varerne til at vi skal bruge dem. Vi mener også, at det er godt på den led, at vi kan have styr på, hvad det er, at vi fylder i dyrene, eller hvad vi fylder i jorden, og undgå kunstgødning og undgå gift på forskellige led. Vi har sikkerhed for, at det har en kvalitet, ikke ved, at vi nødvendigvis selv 100% dyrker det, men i hvert fald ved, at andre i vores nærhed dyrker det, og vi kan så følge med i og tro på, at de gør det på en forsvarlig måde. Når det er, vi har at gøre med dyr, som vi gerne vil spise, ja, så er der altså også betryggende, at vi selv kan følge med i, at de har haft et godt liv, inden de møder frem på bordet. Og så, som noget, der ikke er uvæsentligt, nemlig at det at producere ting selv typisk foregår i en social ramme, og at det at producere sine fødevarer selv kan være en god anledning til et styrket lokalt fællesskab. Okay. Ja, nu håber jeg også. Jeg har lige hatten på, det har jeg som regel. I dag der er jeg både repræsentant for praktisk økologi. Jeg har netop for 1,5 måneds tid siden blevet ansat som projektleder på deres nye store satsning, som 3-årigt projekt omkring at skabe mere liv i haverne. Men jeg er også medstifter af Byhaven 200 inde i Nørrebroparken i København, som er et, synes jeg, et godt eksempel på en type fælles have. Og så har jeg også en hel del med fællesskaber at gøre, så det er spændende, at du også tager det med. Og jeg
i alt for mange år mistet fornemmelsen for, hvordan vi rent faktisk forstår de kredsløb, vi indgår i, og har mulighed for at lukke dem og være selvforsynende i en vis forstand inden for det lokalområde, vi bor i. Vi vil gerne have et sted, der ligger så centralt, at folk ikke kan undgå at gumpe ind i den. Så vi endte med igennem et halvt års forhandling at få 1000 kvadratmeter, som ligger lige oppe ad den grønne cykelsti inde på Nørrebro, hvor ca. 30.000 mennesker cykler forbi hver dag. Og det har været rigtig, rigtig spændende at se, hvad 1000 kvadratmeters have kan gøre. Den blomstrede op på en uge, så ville blomstringen ikke op, men den blev etableret. Der var rigtig, rigtig mange kræfter. Der er mange forskellige kræfter i byen. Der er nogen, der elsker at starte ting op og hader møder, og så er der nogen, der elsker struktur og møder. Så på længere sigt har vi ligesom fået oparbejdet nogle rigtig gode strukturer og arbejdsrutiner. Men en ting er, at vi dyrker nogle ting derinde. Noget andet er, at der skabes et virkelig, virkelig stærkt fællesskab. Og at de mennesker og de frivillige, som vi har med os i haven, de er en styregruppe eller en initiativgruppe, som planlægger rigtig mange af tingene. Vi har ligesom forhørt os rigtig meget, hvad er det, folk er interesseret i, fordi selvfølgelig er de interesseret i at dyrke, men de vil rigtig gerne vide noget om, hvad det er, de gør. De vil gerne have ejerskab og have en meget mere dybdegående forståelse. Så vi har igennem de sidste år, halvår i hvert fald, har vi lavet studiegruppemøder, hvor vi integrerer sådan den teoretiske viden og det praktiske design af haven, og kan virkelig se, at det er noget, som skaber et rigtig, rigtig stærkt fundament for, at folk tør både at gå ned og tage ansvar og tage ejerskab i fælleshaven, men også lige pludselig begynde at være sådan satellitter ude omkring. Forstå, hvorfor det er, det handler, og vi står i en situation i dag, hvor det er vigtigere end nogensinde før, at vi på grund af vores ressourceknaphed og alle de andre kriser og katastrofer, vi står overfor, at vi ligesom træder et par skridt tilbage og tænker, hvad er det for nogle værdier, der er helt essentielle for, at vi tager en beslutning i dag, og at vi handler og vi forandrer et område. Vi ikke bare gør det uden at tænke frem, og uden at involvere, og uden at lære hinanden og dele viden. Sidste år startede vi faktisk i den side af den platform, der hedder Del Jorden, som er blevet en rigtig, rigtig flot succes, hvor der er en masse forskellige kategorier med alle mulige ting, som man kan dele. Det er alt fra man har jordskokker i overskud, eller frø, eller jord, eller det kan så godt være, at man har et stykke jord, som når man har fået dårlig ryg, man kan ikke selv passe den, og det gør bare ondt i hjertet at se, at man ikke kan tage sig af. Og måske er der 10 km væk en ung børnefamilie, som bor i en lejlighed, og hvorfor kan de ikke komme ud og hjælpe? Og så kan man også få noget socialt samvær ud af det. Så det er en platform, hvor man kan gøre rigtig, rigtig mange forskellige ting. Der kommer nye kategorier på hele tiden, og vi får mere liv i haven hjemmesiden op og køre her fra starten af april. Så hvis det er, at I tænker, kan du? Ja, tak til Sandra. Det, der ligesom er oprettet på punktet, nemlig denne kreds af folk. I og med, at vi er i Bandsminde-området, og i og med, at vi taler om fælles haver, så er der en vis logik i, at Inger Marie, der lige siger noget som formand for... Og så må man se, at vi har prøvet forskellige afgrøder. Vi har prøvet at sørge for at have noget grøn gødning på, og vi har haft nogle blomster, noget honningbord. Der er også nogen, som kunne give lidt gødning, og vi har samlet, vi har en, som er rigtig god, måske to, som er rigtig god til at samle frø med jordbøring. Vi er i år, der er selv forsynet med en del i hvert fald. Vi prøver at holde også økonomien. Den er meget stram, også fordi vi er startet op, men også fordi vi vil så gerne så mange ting. Vi vil gerne holde kålsommer, fuglarmerne væk. Jeg vil sige, de havde også fået glæde af vores kål sidste år. Det tager tid at starte op, og så er det specielt, når vi vil gerne have så mange med. Vi vil gerne have flere medlemmer, som ikke har så mange penge at gøre op med, så vi vil også gerne have, at de har mulighed for at være med. Så vi kunne have vores redskaber derinde. Fordi der er ikke råd til. Der er simpelthen ikke råd til at
få hus på, eller sådan noget, så vi har simpelthen brugt, hvad vi kunne skrave sammen, og nogle dage gode med en hammer og sådan noget, så ja. Så Haven. Hvad er det næste? Roligt havet. Ja. Jeg kunne bare godt tænke mig at supplere bare med den gode bemærkninger til, jeg kommer også fra fælleshaven, udover det en rigtig sang. Og det er, at jeg synes, at det der genkender os alle sammen, det er en entusiasme og en vilje at gå ud og en interesse for økologien. Så selvom vi har nogle udfordringer, vi har harmoniner og regnvejr og smeltelarver, og når nogen går ud og nogen kommer ind, så har vi stadigvæk fokus på, at hvad vi egentlig gerne vil med det, nemlig at dyrke noget, vi kan være fælles om at få noget ud af, og gavne en hel masse andre ting, det bliver alt muligt andet. Så det var lige en bemærkning mere. Ja, det fordrer jeg til at rejse jer lige og sige lidt om, hvad I har gang i, og hvad status er på det, I har gang i, eller det, I har planlagt at have gang i. Nu kommer der en satsende gæst med. Du er velkommen. Du når lige at være med. Så ordet er frit til dem, der har lyst til at fortælle os noget. Ja. Jeg hedder Anders Roland, og jeg er en af Sandras nye haveambassadører. Altså, jeg tror jo på det, der hedder økologiske fællesskaber, og det er jo altså også det her handler om. Ikke? Det handler om at skabe nogle fællesskaber, hvor vi får noget socialt, så det er det sociale, der er med drivkraften, ikke? Eller en del af motivationen for det. Godt. jeg kan lige supplere os. Med hensyn til at få samlet kræfterne, så er der også nogle rigtig gode initiativer. Lige for tiden, blandt andet er der årsmøde på Samsø her i starten af april, hvor at 6 af de store, små økologiske foreninger, de mødes til store møde, holder deres separate generalforsamlinger. Det synes jeg er et rigtig godt initiativ for ligesom at få samlet både Landsforeningen for Økosamfund og Landsforeningen for Økologisk Byggeri og permakultur og praktisk økologi. For ligesom at få kodet strategierne sammen og sige, at vi vil gerne det samme, som du siger, hvordan får vi spillet kortene rigtigt, så vi faktisk har indflydelse meget længere ud end vores egne små foreninger. Skal vi høre, der er nogle andre, der lige er friske? Der bliver et slags referat. Jeg skriver et slags referat. Jeg vil høre, Ole havde lyst til at fortælle om Kataminde. Jeg har jo også noget med turistkontoret er med der, og du har en anden opregningspunkt, som jeg synes er rigtig spændende. Ja, lad os lige høre om Kataminde. Om Kataminde? Nej, ikke. Det er jo snart et projekt, jeg har sat i Det gang. er et projekt, vi vil høre om. Det er lidt over ved Kataminde, ja. Jamen, jeg startede for et år siden op en lille virksomhed, der hedder Social Farm Kataminde, som egentlig tager udgangspunkt i det, de laver her på Grænsminde. Et dagbeskæftigelsessted for unge og halvvoksne landbrugsproduktioner. Og vi har et lille griselag. Jeg har et lille griselag. De render ingen steder, de meningsløber, de skal give tilladelse. Så og det er egentlig det, det bygger på. Vi har 3,5 hektar og lidt skov, og der har vi så sat det i værk, hvor de unge er med til at lave alt fra starten af. Vi startede med en bare græsmark også, som vi lavede ud og drive projektet. Er meningen, at når den er sådan kommet op og stå, så er det de unge mennesker, som vi skal gå og passe den. Medhjælp. Jeg vil gerne lave en forening, og så er det mig ind i Sogneforeningen, der ligger i lokalmiljøet, en lille landsby, jeg bor i, der er også kommet bestyrelsen simpelthen for at skabe netværk. Og det er lidt min pointe, at netværk er alfa og omega for at få de her budskaber bredt ud. Der bliver lige over en mulighed for yderligere kontakt bagefter. Tak til Ole. Tine, og jeg bor lige ude på Hillerød sammen med min familie. Min mand og jeg har købt en økologisk ejendom for et år siden, og det er et pragtfuldt sted. Der er 48 hektar, og vi har 30 hektar i omdrift, og der ligger 20 hektar med natur og vedvarende græsarealer. Jeg har rigtig mange planer med et sted. Først og fremmest vil jeg gerne dele det med andre mennesker, som har lyst til at dyrke jorden økologisk. Og jeg har
indtil for et halvt år siden været til bestyrelsen for praktisk økologi, og har været med til at starte det i jorden. Og selvfølgelig satte jeg også Markenholm økologiske folkehaver på det i jorden sidste år, da vi lige var flyttet ind, fordi jeg tænkte, at vi skal have noget ud og dyrke jorden, og man kan lege et stykke, og jeg sørger for, at jorden bliver klar, så man bare kan gå i gang. Så vi fik en familie fra Hillerød, der kom og dyrkede 50 kvadratmeter. Og det var mega hyggeligt, men jeg brugte 10.000 kroner på at sætte hegn om området, fordi det var rigtig meget vildt. Så det hænger ikke helt sammen. Jeg håber, der kommer lidt flere i år. Derudover har vi planer om at dyrke grøntsager, som går på vores butik i løbet af sommeren. Også med andre lokale råvarer fra Nordsjællands region. Tanken er, at gården skal drives lidt med nogle lidt ældre driftsformer, og de dyr, vi skal have, skal være gamle husdyrracer, som kan indgå også som naturplejer, og levere gødning til kompost til de arealer, vi dyrker med korn, og det skal være gamle kornsorter, som vi blandt andet dyrker for at få brug. Så vi har rigtig mange planer og initiativer, og jeg glæder mig til at netværke med jer og få nogle erfaringer og nogle idéer til, hvordan I kan forvente at sætte i gang. For nu er det bare mig og de her 10 flere. Jeg vil gerne fortælle jer om permakultur og netværk, og det er også arbejder rigtig meget for at udvikle bæredygtighed rundt omkring i landet. Og så lige nu vi er i gang med at starte et netværk, som vi hedder Land-netværk. Det står for Landing and Network Development. Hvor finder man det hen? Er det under praktisk økologi? De har deres egen hjemmeside, Permakultur Danmark. Permakultur Danmark. Ja. Og nævne, at nogle er med i fællesskabet, fordi at det er selvforsynende, andre er med på grund af fællesskabet. Men der er sådan en ting, som ikke er nemt, og det er sundhed. Jeg hedder Christian, og jeg er med i Dyrk Nørrebro, som er en lille faghave på en skole, på Indre Nørrebro, og så er jeg medarbejder i Københavns Skolehave. Men jeg vil lige slå et lille slag for honningbien. Jeg er blevet biavler for 3 år siden og har haft sådan nogle varet naturstader i 2 år nu, og været meget sådan, eksperimenterende med det nyt for. Og jeg synes, at jeg har mødt meget af den her holdning, når man går ind for økologi og biodynamik, så kommer bierne, de følger over automatisk med. Desværre så ser jeg bare rigtig mange steder, at det er også for nye biavlere i København, der er kurserne fuldt booket, og har været det sidste 2 år for nybegyndere, at det er alle sammen af de her styrofonsteder, der bliver stillet op. At der bliver ikke givet så meget omtanke til, at biavlen også faktisk kunne gå hen og blive mere biodynamisk, eller økologisk, eller naturlig i hvert fald. Jeg har samlet svampe i over 30 år, og hvis der er nogen, der har lyst til at udnytte den viden, jeg måtte have, så rent noget skridt. Jeg har ikke nogen diplom i det, men jeg er stadig i live. Godt, du siger noget. Hej, jeg hedder Benny. Jeg skal gøre det ganske kort. Ja, godt. Jeg har fået lov til at opstille en stor dome nede på Søren Kirkerups Plads i København. Og der eksperimenterer vi med det her med at bo i et drivhus. Så det er boligliv i drivhuset som klimaskærmelse. Det er det 3. rum, hvor vi ligesom udnytter det at give naturen en bolig, så vi bor integreret med naturen. I den forbindelse så har vi fået lov til at kuppe pladsen lidt. Hvis der er nogen, der har lyst til at lave et projekt dernede, som selvfølgelig skal være i form for plantekasser, eller hvad man nu bygger til, så må vi faktisk lave nyttehaver dernede, og vi har hele pladsen i et år fra første halvdel. Hvis der var nogen, der havde lyst, så kom hen til mig og drikke nogle skole. Og de her peber, chiliplanter, det er nogen, der er blevet sået inden der, hvor vi lige har møde. Sådan en enkelt lille 12-bas lidlampe. De blev sået i sådan nogle små såbakker, og så er de så blevet priklet. De har enormt lang tid at vokse til. Men vi synes jo ikke, at det er rigtigt, at vi så har det her som ligesom det sidste og slut.
Vi ser, at der er en eller anden grad af behov for, at mennesker, der arbejder med fælleshaver, har en eller anden form for connection til hinanden. Du kan godt gøre det samme her. Det er lidt det, som jeg lidt fiskede efter. Så skal man have et eller andet centrum, kan man sige. Kunne det være det her? Det er da et godt sted at starte. Ja. Der er jo alt andet lige jord, kan man sige. Det er rigtigt. Det er meget interessant. Man kunne godt forestille sig, at man på den her hjemmeside, helt på vores, når man kommer ind, får det sidste nye haveprojekt, eller man kan få en rute, man kan køre. Hvor er du i landet? Hvor kan du køre hen og se forskellige haveprojekter? Sådan at man ligesom hele tiden kan få friske nyheder om, hvad der sker rundt omkring i Danmark. Ja. Man kan sige, at alle de her emner hænger sammen på en eller anden måde. Der er sådan set behov for mere tid, end vi har haft her i dag, ikke? Til at snakke sammen og netværke og snakke sig ind på nogle forskellige modeller. Ikke? En workshop over nogle dage, hvor man kommer med telt. Eller... Men det, som måske også kan bygge op på det arbejde, som jeg allerede har gjort med den der fælleshavsside, at samle ressourcer og samle informationer, sådan at folk, der har lyst til at, altså der for eksempel ser det der TED-talk, eller ser billeder af Top Morten, og så bliver inspireret, at det er nemt for dem at starte sådan op og at samle viden, så skal man sådan vide, hvordan man gør, eller man skal samle på de gode historier, hvor det allerede er lykkes, og hvor det er velfungerende, sådan at man kan vise, jamen, sådan kan